Nu er det 17. Det er vores rum, du kan da ikke booke et rum. Det er jeres rum. Det er mig, der har booket det. Nej, for vi har lavet det. Jeg har givet 7,5 kroner for det, nu holder jeg. Gud, har du ej. Prøv at høre, hvad er det, du hedder? Mig? Ja. Kan du ikke læse? Nej, jeg kan ikke læse. Skal du ikke lige sige det? Undskyld. Er du fuld? Nej. Jeg vil bare gerne have, at du går ud af mit rum, og jeg vil gerne have, at du fatter, at jeg har booket det. Hvor meget sæt det koster? Jeg er meget tæt på at blive ej. 7,5. Det er Scooby, jeg har lavet det. Jamen, hvorfor kalder du sådan rummet for Razo? Det er bare fordi, jeg snart skal ud og rejse, og så laver du... Du kan gå op og trykke højre klik, og skal du trykke til for det kan jeg garanteret, men det kan du sgu også gøre. det har jeg gjort. Prøv at høre, mate. Jeg gider ikke alt det banjo-pjat der. Nu holder du op og holder kæft, og så lader du mig for det rum her. Gør jeg? Jeg har booket det her fucking rum. Har du booket det her rum, som vi selv har lavet helt gratis? Hvorfor? Hvad? Er det gratis? Ja. Nej, seriøst, er det gratis? Ja. Hvordan laver man sit eget? Du ruller helt op, og så der hvor der står. Er det rigtigt? Lav dit eget rum her. Nej! Klik på C for info, så højreklikker du. Nej, er det rigtigt? Kan man det? Ja. Nej. Jeg har betalt hele mit liv 7,5 kroner hver måned. Så finder jeg ud af nu, at man kan gøre det. Hallo? Ja, hvad er der, mister? Jeg vil gerne have, at du går ud af mit rum, når jeg booker. Man kan ikke booke andres rum. Det er mig, han lyver. Jeg vil gerne se, hvor du har booket dit rum. Ja, det er lige her. Kan vi få kvittering? Nej, lige herinde på YouTubes hjemmeside. Du får den lige her. Her er link. Den er i channel. Jeg vil gerne have, at I kigger på det. Det er derinde, jeg har booket det nede i... Du booker det simpelthen via YouTube, via en kommentar. Det gør jeg. Og jeg er rigtig glad ved det. Det er en nem og dejlig metode. Drenge, er I venlige og flade rum? Jeg skal snart ud og rejse, og det er derfor, jeg kaldte det Razo. Jeg kunne ikke finde ud af at stave til rejse på engelsk, så jeg tænkte bare, det er sådan der. Det tænkte jeg også. Jamen, du har jo et hårdt liv. Kan du fatte det? I har ingen piger! Du har ikke nogen piger, mand. I har ingen piger, dreng. Det er jo bare stille og smudt ud. Skal vi I har ikke booket rummet! I har ikke booket rummet! Drenge? Ja. Jeg vil gerne skide jer i munden. Du er velkommen. Du skal ikke pege på mig! Vi kan godt gå ud af rummet, ellers bliver jeg... Rigtig ej. Hold din kæft! Nej. Din polske sædcontainer. Du ser for meget Paradise, det er helt vildt. De værste af slagsøjen. Det er en Havneluder. Havneluder, ja. Klart, du tog den fra mig, dit svin! Ud med den nu! Enig. Gå ud af mit rum, dit fede svin. Nej, vi gider Gå ud af mit rum, din klamtar. Nej. Gå ud af mit rum, dit fede svin. Jeg er ikke... Prøv lige vent, jeg får lige min... Jeg siger, så lige kæft, jeg får min far ind. Jeg mener det, dreng, han skal da... Ja, kom. Jeg er ligeglad. Det er vi også. Man kan ikke booke et rum på Israel. Jo. Kan du godt? Nej. Mister hej. Du kan bare gå ud. Man kan ikke booke et rum. Syge. Min far, han kommer nu. Jeg har lige ringet til ham. Ja. Har du ringet til ham? Jeg har ringet til ham, han er ikke hjemme, han er i Amsterdam lige nu. Og så kører han hjem til dig for 7,5 kroner. Du ved godt, der er en computer, ikke? Det kan man også godt have derovre jo. I Amsterdam. Okay. Det er jo ikke så hvad vil han gøre på den computer? Er du perker med? Nej, jeg er ikke perker. Er du sort svin? Nej, jeg er ikke sort svin. Der. Nej, vi er normale danskere. Er I nazist? Nej. Så hader jeg. Prøv at, nu kom min far. Min far, han nakker jeg, hvis der er I spiller. Men vi kan jo ikke engang høre. Vi kan ikke engang høre. Jeg kan ikke høre dig, far.
Vi kan køre. Fuck dig, mand. Smålet. Ved du godt, de driller mig, Ræbskov og Race. De siger, at jeg ikke har booket rummet, og jeg har sagt, at jeg har booket det for 7,5 kroner her til kl. 1:17, og nu driller de mig. For helvede, mand. Det er sgu da mine penge, du har stjålet din narm. Jeg gennem smadret af din fede lille ko, mand. Far, ham der Ræbskov, han sagde, at du var et indholdt-barn, og han irriterer mig. Det er du sgu da også. Han sagde, at du var et indholdt-barn. Det er jeg også. Du er en lort. Ham der Ræbskov, han skal bare lukke røven, ellers så kommer han og smadrer ham. Kan du fatte det, eller hvad? Din fede kælling, mand. Du er da så pisse klam. Du er min storebror, og det er Frederik fra Paradise. Det er sjovt, da. Du har ikke nogen piger! Du skal ikke pege mig! Okay. Ja, altså jeg har set afsnit 6 og 7, ikke, drenge? Og du er pissegrim! Bare vent til Pandoras æske! Jeg smadrer jer. Race og Ræbskov, nu går jeg ud af mit bookede rum i forpulet lille møgsvin, eller jeg fucking slår jer ihjel, mand. Desværre. Prøv at høre her, Ræbskov, hvis det var, at du ikke havde haft så meget bruncreme i fjeset, så havde jeg bedt dig om at hænge dig selv. Men du glider bare ud af ræbet op. Ved du hvad? Fuck dig, Race. Du driller mig også, og fuck dig, Ræbskov, endnu mere. Fuck jer alle sammen, mand. Alle jer dumme perker, jeres fedt. Enig. Vi skal ud og rejse sammen. Kvinde min, jeg elsker dig. Du ved, du elsker mig. Og hvad der så end sker, så vil du have mere. Jeg har lige været inde og booke rum, så I kan bare lige smutte ud. Jeg gav 10 kroner. Du skal ikke booke mit fucking rum, dit fede svin. Jeg gav 10 kroner. Jeg har lige booket det igen for 25, og nu holder du. Jeg putter over 30. Jeg er på i tal. Prøv at I to i... I sutter for meget tisse. I begynder at pisse mig af, dreng. Begynder at blive ej. Det må jeg. Knipper jeres mor hver dag. Jeg bliver galsind. Knipper jeres familie. Vi ved godt, at jeres mødre hedder Kasper, og jeres far hedder Louise, men vi skal ikke... Det er okay. Det er okay. Kan I ikke bare forlade mit fucking rum? Hvorfor griner du? Hvorfor griner du? Hvorfor griner du? Wow, hvad skete der for marsvin? Jeg går totalt marsvin i den. Jeg vil gerne bede jer om at holde jeres kæft. Og gå ud af mit fucking rum. Lad være at grine, eller jeg slår dig ihjel. Lad være at grine, eller jeg slår dig ihjel. Kan I høre mig nu? Nej. Jeg er død, de fede pækord. Kan I høre mig nu? Hallo, det pulede svin, man. Jeg slår dig ihjel. Jeg skal ikke drille, Silas. Hedder du Tony? Nej, jeg hedder Lars. Silas, det er ham, der var vild med dans. Han er også gay. Du skal ikke kalde Silas gay, dit fæsvin! Jamen det er han jo, ligesom dig. Skal vi sige, hvis vi giver jer 5 kroner, så deler vi rummet. Vi skal da ikke dele noget fucking rum, dit fede svin. Skal du bare fucking få ud af din jøde, dumme nar, mand. Slå dig ihjel og alle dine fætter. Jeg ved godt, du hedder Awatsusat. Din klamme. Allah Akbar. Jeg svæver at slå dig ihjel, din dumme pakke. Du er virkelig så færdig, du er. Du er ristet. Gud har drikke noget vand. Nå, drenge, jeg har lige snakket med admin. Han siger, at I bliver bandlyst på serveren nu. Ja, det er fint, så band mig for helvede, det er et fede svin. Jeg har booket det her rum, og jeg tager en personlig snak med svinet. Kan I fatte det?
Nej. Kan du forstå det, hva'? Jeg vil gerne have en kvittering. Hey, jeg har flere pomfritter.